dårlig. Nej, faktisk. Nej, du skal lige... Og så er det sådan her. Jeg har fået den her. Den her. Gummibånd. Haribo. Og Rain Blaster. Sådan noget Kindermad. Og noget Smarties. Og nogle Tic Tacs. Og nogle gumle. En mini. Og en lakridsting. Mystery Box. Ja. Og så... Tre, vi skal smage. Hejsiu, Rain Blast. Okay, vi skal rate den 1-10. Så det er den her. Ej, det kan ikke være rigtigt, jeg ikke finde ud af det. Den lige prøver. Meget mærkelige nevøer. Som en meget mærkelig. Sådan der. Det var 10 af det. Jeg giver den 10 ud af 10. Jeg giver den 5 ud af 10. Det smager faktisk rigtig. 9 ud af 10. Det er 23. 23 point. Det er ikke væk med alle mulige smag. Og så har vi den her. Hejsiu. Open here. Here. Vi skal lige vente med at... Se det. Se den her. Hvad er det her? Tror du, den smager godt? Skriv ned i kommentarerne, om den smager godt. Ser det ikke klamt ud? 3, 2, 1. Altså meget varme. Er det tyggegummi? Ej, nu går du bare giver den her bare 10 ud af 10, altså. Jeg giver den 5 ud af 10. Jeg giver den 7 ud af 10. Det er ikke min yndling. 22. Den her ligger stadig foran. Så skal vi smage den her. Det var faktisk godt. Den nakker jeg. Thijs, det er lidt simpelt. Okay, kom nu åbner vi. Ej, her kan man faktisk se det. Ja. Ligesom her på 3, 2, 1. 3 ud af 10. 3 ud af 10, ja. 8 ud af 10. 14 point i alt. Så den, der har vundet, det er den her. Rain Blaster. Det er den her. Den tabte. Ja, den tabte. Så prøv den her. Se, baby. Jeg skal lige se, om der er noget mere.